Hej, og i dag skal vi lige kigge lidt på polaroidbriller og filter til dit kamera, hvis du bruger spejlrefleks. Og skal vi lige se, hvad virkning det har, når man egentlig bruger det i vandet. Selv så bruger jeg briller med farve i. Jeg kan bedst lide en lidt gul farve eller en lidt rød farve, fordi jeg synes, det giver en god kontrast i vandet. Og det er det mest vigtige, det er jo, at man kan se, hvad man egentlig er kommet ud for at lave. På kameraet, der bruger man en polaroidfilter. Den skal vi kigge på lige om lidt, se hvad der sker, når vi sætter den ind foran objektivet. Og så kan du også bruge den til, når du tager billeder af fisk i vandet, og især godt, når du tager billeder af fisken, når du har den på land. Og så skal vi så lige prøve at lave en lille test med vores polaroidfilter på kameraet. Og det her, det er så den rå optagelse uden nogen filter foran. Nu sætter jeg så filteret ned. Det tager cirka, hvad det hedder, et stop lys. Det vil sige, det er ligesom en solbrille, men den bliver mørkere. Og så blander vi lige lidt ned for kameraet, og så kan man faktisk se, at der kommer utrolig flere detaljer ud af vandet, end man egentlig ville have haft før. Og det her, det er med filter for objektivet på kameraet. Og så prøver vi lige uden igen. Det er uden. Så prøver vi lige nu med almindelige røde solbriller. Og de ser sådan her ud. De er selvfølgelig også lidt mørke i det, og tager noget af lyset. Men de er bedre i kontrasten, synes jeg, end et polfilter. Så hvis du skal have polaroidbriller, så gør det dig selv den tjeneste at købe enten med rød eller gul farve. De er bedst også til de dage, hvor det er overskyet.